lidt. Lige pludselig begynder der bare at komme vand ned fra loftet. BTS, scene 1-1-B, take 1. Den er ikke opmærket endnu. Det gør ikke noget, nej, det gør ikke noget, at vi løfter den lidt op, så vi stadig kan fornemme det. Værsgod! Det har været mega, mega sjovt. Altså, det er rigtig lang tid siden, at jeg har haft det så sjovt på optagelser, tror jeg. Det er jo nogle mange, mange, meget unge mennesker, der er her, og som laver nogle mega sådan voksne ting. Og de har skide god humor alle sammen, så jeg har virkelig fået et godt grin hver dag, men der er også blevet arbejdet sindssygt hårdt. Alle er jo enormt dedikeret, og det er enormt inspirerende, synes jeg. Jeg får i hvert fald lyst til at sådan virkelig tage mig sammen og arbejde hårdt, når de alle sammen rundt omkring arbejder. Hej, mit navn det er Jeppe Rydell, og jeg spiller karakteren Ernst Nielsen i kortfilmen Hamsterhjulet. Altså man kan sige, at vi har haft en del udfordringer ved regnen og torden, men det er selvfølgelig ikke noget, vi kan gøre noget ved. Og så har vi jo bare filmet på en virkelig fed location, men det er også et gammelt hus, så sådan, nogle gange falder der noget taget ned og sådan noget. Men det er jo også fedt nok. Mit navn det er Thomas Biel, og jeg spiller major i kortfilmen Hamsterhjulet. Ernest. Sponsoreret Family Mix. Det er så min mening, I godt høre, at han har lidt svært med autoriteter. Han bryder bare ind i et interview her. Vi har været herude i in the middle of nowhere. Vi har sovet i campingvognen. Det har regnet, det har skinnet med sol, der har været skybrud, der har... Hvad er det hedeligt? Vi skulle ud og ordne, tømme toiletter og alt muligt mærkeligt. Og det har været fedt, fordi jeg tror, det har været rigtig godt for det sammenhold, som man har fået her på filmen. Hej, jeg hedder Niels Martin Eriksen, og jeg er skuespiller. De her unge mennesker, som har gjort det, uden sådan, der er ikke nogen voksne. Der er ikke nogen voksne omkring. Og at det er så professionelt, altså det er ligesom at være på et rigtigt filmsæt. Altså det er næsten, det er endnu vildere end et rigtigt filmsæt, fordi at de unge mennesker bare gerne vil det så meget. Og det har jeg den største respekt for, og ja, jeg synes, at jeg er heldig, og jeg er... Tak nemlig over, at jeg får lov til at være en del af det her. Så tak, Andreas, fordi du ringede til mig.